Hej alle sammen, så blev det tid til at finde en vinder af min giveaway, og jeg har jo og hvad var det nu, man kunne vinde? Jo, det var den her mangdrop, og den her pose slik, og de her slotter til magen eller hale, og den her pose slik. Lækkert! Og det er lyserød selvfølgelig. Men jeg har skrevet op alle dem, der har deltaget, og den her konkurrence er kørt ind på Hestegalleri. YouTube og min blog og min Facebook. Så alle dem der har deltaget er nu hernede i hatten. Skal vi ikke bare trække en vinder? Jeg ruder lige lidt rundt, så det er fair for alle. Fair for alle, jeg kigger ikke, og jeg lukker øjnene, og jeg tager en op. Jeg tager en op her og åbner. Det var for YouTube, Clara og Ravel. Udtaler jeg det rigtigt? Det ved jeg ikke. Men de sagde spring. Så tillykke til dig, Clara og Ravel. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Du må ikke have mig, hvis jeg ikke gør det. Men du skal i hvert fald skrive en besked til mig, hvor du skriver dit navn, adresse og postnummer. Og så kommer der en lille pakke til dig. Så spændende! Men ja, jeg håber, I kunne lide den her lille giveaway. Og husk på, at det, jeg har købt her, det er noget, der kommer af min egen lomme. Det er altså ikke noget, jeg får, ligesom mange andre YouTuber og sådan noget. Og ja, det er simpelthen af min egen lomme. Og jeg siger bare, at det er godt, I fik den her, fordi lige nu, der har jeg ingen penge. Og jeg mener virkelig ingen penge. Så you better be happy. Men det var i hvert fald alt for den her video, og så ses vi bare med næste. Hej!